Tusind tak skal I have. Nu går jeg lige tilbage op på scenen igen. Jeg fik at vide, at jeg skulle sådan holde mig nogenlunde statisk et sted, men det har jeg. Jeg er jo mere eller mindre damp, når jeg kommer op på en scene, så jeg kan ikke lade være med at gå lidt til højre og gå lidt til venstre. Se, nu er det sådan, at jeg rent faktisk er rimelig nervøs. Og det er ikke på grund af indsamlingen, fordi den ved jeg, den skal nok forløbe rigtig fedt i aften. Men I er de første, der får lov til at være med i offentliggørelsen af min nye single. Jeg der sidder her, og ja, nu skal I vente med at klappe. Det kan jo være, at I tænker, okay, bagefter, men det er så også derfor, jeg er nervøs, fordi det er så også nok det første nummer, hvor jeg virkelig, virkelig har skrevet den selv for alvor. Og så siger I bagefter, okay, så kan vi også bedre forstå det, men det er så noget helt andet. Den kommer i Aderen på mandag, og så videre rundt omkring på de digitale medier, sådan så I jo er hjertens. Jeg bukker lige. Velkommen til at gå ud og give mig lidt support der. Det var min reklame. Det var det, jeg fik ud af i aften. Og nu håber jeg, tak. Nu håber jeg, at I synes om den, mine damer og herrer. Den hedder Hold Godt Fast. Alting er i sort, din verden er i to, ingenting giver mening mere. Onde ting bliver sagt, ord der rammer hårdt, tvivler i et kort sekund. Men hold godt fast i det vi har, jeg lover af. Jeg vil altid være der, jeg holder godt fast i det vi har. Og hvad der så end sker, vil jeg altid være der for dig. Husker du dengang, ingen helt forstod alt det som kun vi kunne se. Det var os, der vandt. Se, hvad vi har skabt. Sammen kan vi klare alt. Så hold godt fast i det, vi har. Jeg lover at jeg vil altid være der, ja. Hold godt fast i det, vi har. Og hvad der så end sker, og god aften, mine damer og herrer. Tusind tak skal I have.